hvorfor partnerskab? Er vi ikke selvstændige? Hvad synes du, Carsten? For mig der var udgangspunktet for 3 år siden, at jeg skulle i gang med at være selvstændig som 60-årig. Og jeg har aldrig tidligere i mit liv været selvstændig, så jeg havde brug for nogen til at hjælpe mig. Mm. Og da vi mødtes, så klikkede det på en fed måde med Carsten og mig. Og der kom noget helt naturligt, noget sammenhæng og kontinuitet ud af vores møde. Og det er der, hvor tingene bliver skabt, hvor man inspirerer hinanden, og hvor man faktisk mærker, at det her, den har mening, hver gang man mødes med en person. Det giver virkelig mening. Det vil sige, du bliver inspireret, jeg bliver inspireret. Vi får nogle fælles projekter i krydsfeltet mellem vores to individer, som vi bidrager med mange forskellige ting til vores forhold. Ikke også? Erhvervsmæssigt. Og når jeg kigger tilbage på de 3 år her, så er jeg lidt overrasket over, at altså, vi har holdt den gående med ugentlige møder, og tit mere faktisk. Mm. I starten der forventede vi jo ikke andet end at vi skulle prøve at dele erfaringer, og du kunne give mig noget af det, du var god til, jeg kunne give dig noget tilbage, og altså andet forventede vi ikke, men det er jo så blevet meget mere end det. Det er rigtigt. Og en af de ting, som er faktisk trigget den her session, den her flow talk, det er faktisk, at vi har snakket om begrebet disciplin. Og hvad er det egentlig? Det er sådan en forfærdelig en, fordi den der disciplin, det altså forståelse af, om man er disciplineret eller ej. Det er ikke alle er født til disciplin, eller opdraget til disciplin. Så, og det fører meget ofte til feeling of discontent, altså at man er ikke tilfreds med sig selv, fordi der er overspringshandlinger og sådan nogle forskellige andre ting. Og der har jeg tænkt på faktisk, at vi bruger, Carsten og mig, vi bruger hinanden på en måde, hvor vi har en gensidig, altså indbyrdes afhængighed. Og det er jo en ret interessant ting. Hvad er afhængighed versus uafhængighed, Carsten, for en selvstændig? For mig, der er afhængighed en bedre ting end det modsatte. Og det er det simpelthen, fordi jeg er måske i høj grad en af dem, som ikke er født med disciplin. Og jeg kan følge dig, når du siger, at mangel på disciplin, det slår hurtigt over i dårlig samvittighed. Og så er man inde i en negativ cirkel, fordi hvad får man af dårlig samvittighed? Der får man endnu mere procrastination. Og så springer man endnu mere over. Ja. Og så er en negativ spiral i gang. Men afhængigheden, jamen det er, at jeg lover dig nogle ting, og så skal jeg pokke mig gøre det. Det er jo ikke det samme. Vi arbejder begge to som konsulenter, og vi har jo ikke en fast åbningstid, hvor at vi skal ned, dreje nøglen om i en butik klokken 8 hver morgen. Alene der har vi den første udfordring. Og der er det faktisk ret smart, at vi har sådan en aftale, at vi tager sådan en, og så gør sådan der til hinanden i løbet af dagene, og vi aftaler, hvad er det, du har brug for. Jeg har brug for at blive trigget, hvad kalder du det på dansk? Prikket. At blive prikket. Jeg har brug for, at du prikker mig. Og jeg går faktisk Carsten opmærksom på. Prøv lige at høre. Vi er enige om, at planen for næste uge er sådan og sådan. Men vil du ikke være så venlig
at prikke mig og være virkelig min ubehagelig som en chef. Altså, Carsten, kan du virkelig være ubehagelig? Skal det med? Altså, jeg skal tage tilløb. Men jeg kan fortælle jer, at hvis Carsten, som skal tage tilløb for at være ubehagelig, hvis man virkelig ikke passer på, så kan han blive rigtig sur. Til gengæld, så han kan faktisk være meget sur. Kan du godt sådan virkelig? Kan du? Må jeg se? Nej, undskyld. Nej, prøv lige at høre. Så vi aftaler, hvordan vi prikker hinanden, og vi følger op, og vi for eksempel ved, hvornår vi skal publicere ting på LinkedIn, hvornår vi skal publicere på Facebook, hvornår vi skal opdatere hjemmesiden, vi skal lave en ny blogartikel. Og vi har både, jeg har mine projekter, Carsten har sine projekter, og vi hjælper hinanden. Så vi er faktisk interesseret i at hjælpe hinanden. Og det hedder interdependence, altså indbyrdes afhængighed. I vores verden tænker vi så meget på at være uafhængige, og det er det ord selvstændig hænger sammen med. Men faktisk er det meget, meget smart at være afhængig af hinanden. Hvis den person, du er afhængig af, du virkelig stoler på, du elsker dybt ind, og den person har også nogle fantastiske evner, som du ikke har. Så vi bidrager til hinanden. Så, og vi har faktisk også den her måde at arbejde på. Den har skabt nogle fælles projekter, som vi har. Og en af de projekter, det er faktisk den der video, som du ser lige nu, det er Flow Talks. Og vi vil gerne brede kendskabet til de problemstillinger, som selvstændige erhvervsdrivende har. Både dem, der lige har startet, og nogen, som har måske kørt 10 år, og måske nogen, som er lige ved at køre i sænk, eller bliver træt af det. Så man kan faktisk revive, man kan faktisk sætte ny fod på inspiration og lysten til at være selvstændig på den måde. Det kan man, og altså rutinen er jo en vigtig del af det at være at passe kontinuiteten, altså at være konsistent med sine ting, som vi siger. Men rutinen kan også være en dræber. Hvis ikke du udsætter dig for, at en partner eller en mentor eller en kunde får lov at stille kritiske spørgsmål, så er rutinen en dræber, fordi så falder du i søvn i rutinen. Så vi vil opfordre dig til at, hvis du har fundet en partner, så lav en aftale med din partner om at prikke dig. Og spørg din partner, hvad er det, du har brug for at lave i næste uge. Det kan også være på makroplan. For eksempel, Carsten og mig, vi har nogle økonomiske visioner til næste år. Og vi er faktisk enige om, hvordan vi opnår det, hver for sig. Jeg har fortalt Carsten åbent om mine, og Carsten har fortalt mig åbent om sine, og vi har faktisk aftalt, hvordan vi skal prikke hinanden. Både på daglig basis, men også på makrobasis, månedligt. Altså simpelthen at lave sådan en slags investormøder, hvor vi faktisk fortæller, hvad vi har konkret gjort for at opnå de mål. Og hvad er det for nogle gennemslagskraft, det har givet. Så Carsten og mig vil opfordre dig at blive inspireret af det, vi gør. Prik din partner. Find ud af, hvad er det, du egentlig har brug for. Og brug jeres indbyrdes afhængighed til at få det gennemført. Det er ikke ren planlægning, men det er faktisk proces. Man går fra planlægning til proces. Fra uorganisk til organisk growth, organisk udvikling. Og faktisk så er det så heldigt, så i det øjeblik, man deler sine erfaringer, selvom det er 2 vidt forskellige virksomheder, i det øjeblik, man deler, så kommer man helt automatisk til at bevæge sig i takt fremad. Det er rigtigt. Og man tit kommer på nogle aspekter i en andens virksomhed, som personen her har slet ikke tænkt på. Og det gælder begge veje. Så vær inspireret. Giv din partner en kram, og hvis du har ikke fundet den, så gå i gang. Vi ses.